jeg mener du fandme ikke. Jo, det mener jeg. Jeg bare, Det mener jeg. I'll be lonely. Oh. Ej. Og det er rank det her. Oh fuck. Ja, præcis. Det er for... Du ikke lade den tårlig med. Jeg skal ikke lade Sørlig komme over. Oh, fuck. Skal vi ikke lade sove lidt med? Du ikke lade tårlig med. Jo, men lad dig Sørlig. Okay, jeg prøver at komme over til dig. Jeg havde det her vand her. Du kan ikke løbe i det her vand. Man kan ikke svømme i det overhovedet. Det er totalt OG. Jeg tager den lige. Ja. Ej, vi er ulækre, mand. Det er godt. På mig. Skal vi tage dem, eller hvad? Ja, der er busken, De pusher mig. Nej, fuck. Jeg hjælper. Er det dig? Ja, det er mig. Er det alene? Hvor er han henne? Han er hernede. Fuck, hvor er han af? Hvor? Jeg ved det ikke. Han er os. Han er herinde. Hvor? Jeg er godt herinde. Nej, Cobra! Nej, go! Vi er tilbage, mand! Vi er overhovedet ikke glade begge. Ja. Slet ikke. Jeg er fucking low. Han er under mig. Jeg kan ikke komme. Over os. Okay, jeg er død. Okay, han rammer mig body, og så... Ja, okay. Ja, det er nogle tryhouses, eller? Det er det, jeg siger. Sweaters. Jeg har 50 OB. Det er ikke sjovt, når det er sweaters. Det ødelægger lidt spillet. Oj! Kom her, din bøsse. Du er fucking vild! Ja. Let's go. Øj, du er fucking heldig, du er. Men sporten er det godt, det er virkelig. Legit virkelig. Pas på. Bare pas på, hvor du ikke bliver skudt ned, hvor du går. Jamen sådan virkelig, ikke? Valor vil være... Der er fucking fly. Der er fucking fly på! Jeg kan ikke gøre noget. Tag en busk op. Nej, lige her. Nice, busken her, lige under mig. Hvis du kommer herned, så kan vi veje for mig måske. Hvor er han? Ja, hernede hvis der er. Bøsse. Nej! Nej, kom igen, bro. Griner han, den Adam. Skal vi gå efter det der hus der? Ja. Det der er rift ned under. Dansen havde en bundegård. Og på den går... Holy shit, hvad det er? Jeg sidder inde i... Ja, det jeg er inde i meteoren lige nu. hvad der skete der. Jeg er inde i meteoren, what the fuck? Okay, du lander sammen med mig, ikke? Ja, det gør jeg. Jeg har en sniper. Så er det dig, der har betaget? Ja. Jeg har en grå tag til dig. Yes, jeg har en busk. Jeg tager den på. Jeg har shock splashes, hvis der er. Kommer du ned i kælderen? Nej, der er mange våben herovre. Hvis du finder en AR til mig, så tager den lige med til mig. Det var så kastet, der er ikke en skid på. Jetpack! Let's go, mand. Hvor fanden var busken? Jeg sagde lige... Hvor fanden... Nå, den har jeg taget på. Nå! Okay, lige meget. Jeg har en grå AK, så det er fint. Jeg har ikke våben, jeg har en busk. Og der er en sniper her, lækkert. Ja, jeg har en grøn tag til noget hernede til dig. Ja. Har du sniperskud til den egentlig? Ja, der har jeg. Super. Jeg tænker, jeg vil lige prøve kræfter af med sniperen lidt nu. Ja. Kom her. Thank you. Ej, det er længe siden. Nej, der er en grøn tag hernede. Kom her. Der er en grøn tag hernede. Nå. Jeg har Har du skud til sniperen? Ja. Thank you. Kom, lad os gå op og flække nogle bøsser. Der er rift hernede alligevel, jo, så vi kan bare rift. Vi kan gå op på taget og se, om vi kan snipe, du kan snipe nogen. Ja, lad os gøre det. Okay, jeg tager bare den der i stedet for.
Er det dig, der har lavet den jetpack der, hva'? Ja, det er det. Der er nogen her på vej. Knocked. Okay, det er AI's, det der. Hvor er han henne? Nej, men aim, det er godt. Hvad shit? Nej, jeg kommer til at gå for langt ned. Der er nogen her, der er nogen her. Hvor? På mig. Her. Jamen, jeg Han er her. Han lander her. Hvor er der? Han er maniac. Ja, jeg kan ikke snipe ham herfra. Jeg kommer og joiner på den. Okay, my man har 0 penge. Den er her. What? Hvad så er det, hvad så? Hvor han prøvede slet ikke at skyde på. Den spil kommer. Han er heroppe. Han rifter. Nej, gjorde han det? Nej. Er han op, siger du? Nej, der er en her lige hernede. Ej, jeg misser ham. Der er to. 75. En crack. 38. Nok. Jeg ved, Han er ikke nok. Han er one shot. Han er one shot ham der. Nokket. Min keybind, de fucker helt op. Den anden med det her. Han er her på mig. Min keybind, de fucker så vildt op lige nu. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Han smidt død. Han har gold pump. Der er flere. Over mig. Jeg bliver ved med at tage catbox til. Gider det være? Han er one shot. Kommer. Død. Der er en mere. Har du noget healing? Jeg har minis, ja. Har du rift? Nej. Bro, hjælper. Han er bot. Jamen, min keybind, jeg kan ikke. Bro, relax. Relax. Du har styr på det. Prøv at kigge på 7 kills i alt. Oh my god, hvad sker der? Kom med mig. Du tager den bare, ikke? Altså. Ja, de er på bygningen. Stadig. Okay, jeg bygger high. Han er også på ham der. Nice, Cobra! Nokket. Oh, fuck! Hvor er han henne? Han er der. Jeg skal reload. Død! Nice! Jeg fik også, han smidt også død. Jeg tager en scrabbler, hvis vi dropper ned. Hvor er de henne? Jeg ser dem. 26. Kan du snipe dem? Jeg kan ikke se, hvor de er. Jo, jeg ser dem. Okay, jeg tror også, jeg skal snipe. Mascotgang. Vi skal finde spor. Ja, Der er P90. Øj, jeg ved det godt. Jeg vil have... Jeg vil have... Pump, eller hvad? Ja. Bro, vi kommer til at vente det her, jeg er ligeglad. Vi skal bare gøre os gode. Det der bygger fint. Jeg skal har du bare lige... rift, eller? Nej, okay, der er zipline her, så det er fint nok. Skal vi zipline ned? Ja, lad os tage den. Ej, din spasser. Røg du ned? Ja. Ej, det var mongol, du. Wow. Nå, lad os gå over og tage nogle swamps. Vi er rimelig low health. Ja, det kan du gøre, det behøver jeg ikke gøre. Motherfucker. Hvor fanden er folk henne?
Vi er til ud i zonen for at tage en whiff. Ja, og vi lander heroppe. Nej, det er der. Nå, det er deroppe, ja. Men vi rykker bare ryk. Bare ryk. Er du mærkeligt? Hvad laver du? Tager vi dem, eller hvad? Ja, vi gør. Okay. Jeg faldt ned. Knocked. Nice. Nice! Fik du dem begge? 100! Nice! Bro, that's it! Så kunne jeg også have fået ham der, men du... Har du noget, vi kan bounce væk på, eller sådan noget? En grappler eller noget? Ja. Okay, nice. No scope, trick shot, bam! Okay, vi skal overhovedet ikke messe op nu. Jeg hører dem. Jeg ser dem. Hvor er de? Okay. Nå, de er inde i huset. De er under dig. Har du rockets? Vent lige. Vent, der er structs. Vent lige. Ja, bro, Der var kun én. Hvor er de henne? De er jo inde i huset. Nå, de er der! Hvor? Det var de ikke, de er nedenunder. Men hvad? Hvordan skyder de henne? Nå, han er her! Cobra. Hvor? Nå, Nice. Titter på mig. nej! Let's go! We're back, bro! The perfect We're back! Giv mig en sniper igen, og jeg sværger, jeg boller alle. Du skal ikke bolle alle. Nå, undskyld. Jeg flækker alle. Han rift op over huset. Han rift op på huset. Knocked. Kom bare ned her! Nice! Fik jeg ham? Let's go! Fuck, vi er vilde, mand! Jeg skød bare random. Det er fucked up der. Hvordan kommer jeg op? Oh my god, man. Jeg får ham på det der. Der kommer en til. Lad dem komme ned. Der er en mere. Sweat! Tag mig efter! Op på tårnet. Ja, heavy sniper, det er fint nok. Der er pik herinde. Skal jeg bare tage det, eller hvad? Bare tage vækket. Okay. Der er en blå A til dig. Folk her. Ja, men jeg har ikke nogen pump. Han løber hen til dig nu, tror jeg. Han er inde ved mig. Hvor? Jeg hører dem. Var det dig, der gjorde det? Ja. Han er her. De er her. Fucking crack. Knocket. Nej, low. One hit. Let's go! Fuck, du er vild, man. Du dræbte sig selv, bro. Vi pusher dem. Vi skal ikke have kill i game. Vi pusher dem. Hjælp mig. Kom bare. Hvor er han? Jeg ved ikke. Han ramte 32. Han er cracked. Han er low. Han er one shot. Hvor er han henne? Knocked. Den anden, han rifter. Han er one shot, bro. Og nu han er one shot. Ej, jeg misser ham med en fucking... Bro, er du for real? Den her. Bare lad mig gå ud og bare gå ind i dem eller sådan noget. Nej, jeg walker. På what? Nå, jeg fik begge! Syg! 105. 32. Tag væk. Fuck det. Ja, fuck det. Nej, fuck det, vi går for det. Zipliner bag os. Han er 40. Knocket. nice. Kan du revive? Jeg har legit 1 HP. Ja. Jeg bliver nødt til at tage den her. Jeg holder øje bag dig. Der er ikke nogen. Bare kom. Har du egentlig big kit eller sådan noget? Jeg har lige poppet det. Han er bag den mur der. Pas på, han er bag den mur der.
Jeg gør lige noget her. Jeg gør lige noget her. Der er også en baller derovre. Sydøst. Jeg tænker, giv mig den her. Lidt der. Bare push ham. Top 40. 19. Godt. Nice. Fjern. Finish. Kom hen. Jeg er en. Okay, godt. Fuck, mand. Har du rockets? Ja, 12. Nice, tak. Jeg holder resten. Ej, vi skal... der er bandage! Drop mig lige en. Drop nogen. Bare split. Og pas på, hvis der ikke er nogen. Vi går ned eller op? Vi går ned, okay. Der er ikke nogen. Lad os bare blive her. Jeg er klar. Jeg gemmer mig her, Okay, jeg er klar. Hvis du så får en, så skyder jeg, okay? Ja. Der er... til os, og et hold, og en til personen. Okay, fuck det. Lad os bare gå op. Vi kan godt, altså... Jeg ser, om vi kan dræbe nogen herfra. Nej, jeg har misset sniperen, bro. Fuck. Ja, det er fint. Sniperen ikke. Jeg er ude. Ej, ikke gå ud, mand. Vi er inde i zonen her. Der er loot her. Nå, okay, så tag lootet. Jeg skal virkelig pisse. Det er virkelig dårligt tidspunkt, hvis man skal tisse på. Jeg kan høre ham. Han er ovenpå. Her på mig. Fuck. Død. Nice. Kan du heal? Bag busken. Kommer du ned, Cooper? Jamen, de her. Hvor er de henne? De herovre. Har du ikke? Jeg har også grappler, så det er fint. De er på mig. Nå, fint! Let's go! Hvor vi vilde, mand! Fuck, vi er sygt dude team, mand. Ej.